Ude i skoven stod der sådan et nydeligt grantræ. Det havde en god plads. Sol kunne det få, luft var der nok af, og rundt om vokste mange større kammerater, både gran og fyr. Men det lille grantræ var så ilter med at vokse. Det tænkte ikke på den varme sol og den friske luft. Det brød sig ikke om bønderbørnene, der gik og småsnakkede, når de var ude at samle jordbær eller hindbær. Tit kom de med en hel krukkefuld, eller også havde de jordbær trukne på strå. Og så satte de sig ved det lille træ og sagde, nej, hvor det er nydeligt lille. Det ville grantræet slet ikke høre. Året efter var det en lang stilk større, og året efter igen var det endnu en meget længere, til på et grantræ kan man altid efter de mange led, det har, se, hvor mange år det har vokset. Åh, var jeg dog sådan et stort træ som de andre, sukkede det lille træ. Så kunne jeg brede mine grene så langt omkring, og med toppen se ud i den hvide verden. Fuglene ville da bygge rede imellem mine grene, og når det blæste, så kunne jeg nikke så fornemt, ligesom de andre der. Det havde slet ingen fornøjelse af solskinnet, af fuglene eller de røde skyer, der morgen og aften sejlede henover. Var det nu vinter, og sneen rundt omkring lå gnistrende hvid, så kom tit en hare springende og satte lige over det lille træ. Au, det var så ærgerligt. Men to vintre gik, og ved den tredje var træet så stort, at haren måtte gå udenom det. Åh, vokse, vokse, bliv stor og gammel. Det var dog det eneste dejlige i denne verden, tænkte træet. I efteråret kom altid brændehuggerne og fældede nogle af de største træer. Det skete hvert år, og det unge grantræ, som nu var ganske godt voksent, skælvede derved, til de store, prægtige træer faldt med en knagen og bragen til jorden. Grenene blev hugget fra. De så ganske nøgne, lange og smalle ud. De var næsten ikke til at kende. Men så blev de lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Men hvor skulle de hen? Hvad forestod dem? I foråret, da storken og svalen kom, spurgte træet dem. Ved I ikke, hvor de førtes hen? Har I ikke mødt dem? Svalerne vidste ikke noget. Men storken så betænkelig ud, nikkede med hovedet og sagde, jo, jeg tror det. Jeg mødte mange nye skibe, da jeg fløj fra Egypten. På skibene var prægtige mastetræer. Jeg tør sige, det var dem. De lugtede af gran. Jeg kan hilse mange gange, de knejse, de knejse. Åh, var jeg dog også stor nok til at flyve hen over havet. Ja, hvorledes er det egentlig dette hav? Og hvad ligner det? Ja, det er så vidt løftet at forklare, sagde storken, og så gik den. Glæd dig ved din ungdom, sagde solstrålerne. Glæd dig ved din friske vækst, ved det unge liv, som er i dig. Og vinden kyssede træet, og dukken græd tårer over den. Men det forstod grantræet ikke. Når det var ved juletid, der blev ganske unge træer fældet. Træer, som tit ikke engang var så store eller i alder med dette grantræ, der hverken havde rest eller ro, men altid ville afsted. Disse unge træer, og det var just de allersmukkeste, beholdt altid deres grene. De blev lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Men hvorhen skulle de? Spurgte grantræet. De er ikke større end jeg. Der var en, der var meget mindre.
Hvorfor beholdt de alle deres grene? Hvor kører de hen? Det ved vi, det ved vi, kvidrede gråsboren. Vi har nede i byen kigget ind af ruderne. Vi ved, hvor de kører hen. Åh, de kommer til den største glans og herlighed, der kan tænkes. Vi har kigget ind af vinduerne og set, at det bliver plantet midt i den varme stue og pyntet med de dejligste ting og mange hundrede lys. Og så, spurgte grøntræet og bævede i alle grene. Og så, hvad sker så? Ja, mere har vi ikke set. Det var mageløst. Mon jeg er blevet til for at gå denne strålende vej, jublede træet. Det er endnu bedre end at gå over havet. Åh, hvor jeg lider af længsel. Var det dog jul? Nu er jeg høj og udstrakt som de andre, der førte sig afsted sidste år. Åh, var jeg alt på vognen. Var jeg dog i den varme stue med al den pragt og herlighed. Og da, ja, da kommer der noget endnu bedre. Noget endnu skønnere op. Hvorfor skulle de ellers således pynte mig? Jamen, der må komme noget endnu større. Noget endnu herligere. Men hvad? Åh, jeg lider. Jeg længes. Jeg ved ikke selv, hvorledes det er med mig. Glæd dig ved mig, sagde luften og sollyset. Glæd dig ved din friske ungdom ude i det fri. Men det glædede sig slet ikke. Det vokste og vokste. Vinter og sommer stod det grønt. Mørkegrønt stod det. Folk, som så det, sagde, det er et dejligt træ. Og ved juletid blev det fældet først af alle. Øksen huk dybt gennem marven. Træet faldt med et suk hen ad jorden. Det følte en smerte, en afmagt. Det kunne slet ikke tænke på nogen lykke. Det var bedrøvet ved at skilles fra hjemmet. Fra den plet, hvor det var skudt frem. Det vidste jo, at det aldrig mere så de kære gamle kammerater. De små buske og blomster rundt om, ja måske ikke engang fuglene. Afrejsen var slet ikke noget behageligt. Træet kom først til sig selv, da det i gården afpakket med de andre træer, hørte en mand sige, det er prægtigt, vi bruger ikke uden det. Nu kom tjenere i fuld stads og bar grantræet ind i en stor, dejlig sal. Rundt om på væggene hang portrætter. Og ved den store flise kakkelovn stod store kinesiske vaser med løver på låget. Der var gyngestole, silkesofaer, store borde fulde af billedbøger og med legetøj for 100 gange 100 rigsdaler. I det mindste sagde børnene det. Og grantræet blev rejst op i en stor fjæring fyldt med sand. Men der var ingen, der kunne se, at det var en fjæring. Så der blev hængt grønt tøj rundt om, og den stod på et stort broget tæppe. Åh, hvor træet bævede. Hvad ville der dog ske? Både tjenere og frøkner gik og pyntede det. På grenene hang de små net, udklippet af kulørt papir. Hvert net var fyldt med sukkergodt. Forgyldte æbler og valnødder hang, som om de var vokset fast. Og over 100 røde, blå og hvide smålys blev stukkende fast i grenene. Dukker, der så livagtige ud som mennesker, og træet havde aldrig set sådan før, svævede i det grønne. Og allerøverst oppe i toppen blev sat en stor stjerne af flitterguld. Det var prægtigt. Jamen, det var ganske mageløst prægtigt. I aften, sagde de alle sammen, i aften skal det stråle. Åh, tænkte træet. Var det dog aften? Var bare lysene snart tændt? Og hvad må der sker?
Mon der kommer træer fra skoven og ser på mig? Mon gråsporven flyver ved ruden? Mon jeg her vokser fast og skal stå pyntet vinter og sommer? Jo, det vidste god besked. Men det havde ordentlig barkepine af bare længsel. Og barkepine er lige så slem for et træ som hovedpine for os andre. Nu blev lysene tændt. Hvilken glans. Hvilken pragt. Træet bælede i alle grene, der ved, så er et af lysene stak ild i det grønne. Det sved ordentligt. Gud bevares, skreg frøknerne og slukkede i en hast. Nu tog træet ikke engang bæve. Åh, det var en gru. Det var så bange for at tabe noget af sin stat. Det var ganske fortumlet i al den glans. Og nu gik begge fløjdøre op, og en mængde børn styrtede ind, som om de ville vælte hele træet. De ældre folk kom besindige bagefter. De små stod ganske tavse, men kun et øjeblik. Så jublede de igen, så der rungede efter. De dansede rundt om træet, og den ene foræring efter den anden blev plukket af. Hvad er det, de gør? Tænkte træet. Hvad skal der ske? Og lysene brændte lige ned til grenene. Og efterhånden, som de brændte ned, slukkede man dem. Og så fik børnene lov til at plyndre træet. Åh, de styrtede ind på det, så det knagede i alle grene. Havde det ikke ved snippen og guldstjernen været bundet fast til loftet, så var det styrtet om. Børnene dansede rundt med deres prægtige legetøj. Ingen så på træet, uden den gamle barnepige, der gik og tittede ind mellem grenene, men det var bare for at se, om der ikke var glemt endnu en fyren eller et æble. En historie! En historie! Råbte børnene og trak en lille tyk mand hen imod træet. Og han satte sig lige under det. Herfor så jeg jo vi i det grønne, sagde han. Og træet kan have besynderligt godt, der jeg hører med. Men jeg fortæller kun én historie. Vil I høre den om Ivede Avede, eller den om Klumpe Dumpe, der faldt ned ad trapperne og fik dog prinsessen og kom i højsædet? Ivede Avede, skreg nogen. Klumpe Dumpe, skreg andre. Der var en råben og en skrigen. Kun grantræet tag ganske stille og tænkte, skal jeg slet ikke med? Slet ikke gøre noget? Det havde jo været med. Havde gjort, hvad det skulle gøre. Og manden fortalte om Klumpe Dumpe, der faldt ned af trapperne og kom dog i højsædet og fik prinsessen. Og børnene klappede i hænderne og råbte, fortæl! Fortæl! De ville også have Ivede Avede, men de fik kun den om Klumpe Dumpe. Grantræet stod ganske stille og tankefuld. Aldrig havde fuglen ude i skoven, fortalte Slip. Klumpe Dumpe faldt ned ad trapperne og fik dog prinsessen. Ja. Således går det til i verden, tænkte grantræet. Og troede, det var virkeligt, fordi det var sådan en net mand, der fortalte. Ja. Hvem kan vide? Måske falder jeg også ned af trapperne og får en prinsesse. Og det glædede sig til næste dag at blive klædt på med lys og legetøj, guld og frugter. I morgen vil jeg ikke ryste, tænkte. Jeg var ret. Fornøje mig i al min herlighed. I morgen skal jeg igen høre historien om Klumpe Dumpe, og måske den med om Ivede Avede. Og træet stod stille og tankefuld den hele nat. Om morgenen kom Karl og Pige ind. Nu begynder stasen igen, tænkte træet. Men de slæbte det ud af stuen, op ad trapperne, ind på loftet, og der i en mørk krog, hvor ingen dag skinnede, stillede de det hen. Hvad skal det betyde? Tænkte træet. Hvad må jeg her skal bestille? Hvad må jeg her skal få at høre? Og det hældede sig op til muren og stod og tænkte
og tænkte. Og god tid havde det, til der gik dage og nætter. Ingen kom derop, og da der egentlig kom nogen, så var det for at stille nogle store kasser hen i krogen. Træet stod ganske skjult. Man skulle tro, at det var rent glemt. Nu er det vinter derude, tænkte træet. Jorden er hård og dækket med sne. Menneskene kunne ikke plante mig. Derfor skal jeg nok her stå i læ til foråret, hvor det er velbetænkt, hvor dog menneskene er gode. Var kun ikke så mørkt og så skrækkeligt ensom. Ikke engang en lille hare. Det var dog så artigt derude i skoven. Når sneen lå og haren sprang forbi, ja, selv da den sprang hen over mig, men det holdt jeg ikke af dengang. Heroppe er dog forskrækkelig ensom. Pipi, sagde en lille mus i det samme og smuttede frem. Og så kom der nok en lille. De snusede til grantræet og smuttede imellem grenene på det. Det er en grudig kulde, sagde de små mus. Ellers er jeg velsignet at være, ikke sandt, du gamle grantræ? Jeg er slet ikke gammel, sagde grantræet. Der er mange, der er meget ældre end jeg. Hvor kommer du fra? Spurgte musene. Og hvad ved du? De var nu så grueligt nysgerrige. Fortæl os dog om det dejligste sted på jorden. Hvad? Har du været der? Har du været i spisekammeret, hvor der ligger oster på hylderne og hænger skinker under loftet? Hvad? Og hvor man danser på tællelys og går maver ind og kommer fed ud? Det kender jeg ikke, sagde træet. Men skoven kender jeg, hvor solen skinner og hvor fuglene synger. Og så fortalte det alt fra sin ungdom. Og de små mus havde aldrig hørt sådan noget før. Og de hørte sådan efter og sagde, nej, hvor du har set meget. Hvor du har været lykkelig. Jeg, sagde grøntræet. Og tænkte over, hvad de selv fortalte. Ja, det var i grunden ganske morsomme tider. Men så fortalte det om juleaften, da det var pyntet med kager og lys. Åh, sagde de små mus. Åh, du har været lykkelig, du gamle grantræ. Jamen, jeg er slet ikke gammel, sagde træet. Det er jo i denne vinter, jeg er kommet fra skoven. Jeg er i min allerbedste alder. Jeg er bare sat i væksten. Nå, hvor du fortæller dejligt, sagde de små mus. Og næste nat kom de med fire andre små mus, der skulle høre træet fortælle. Og jo mere det fortalte, desto tydeligere huskede det selv alt. Og syntes, det var dog ganske morsomme tider. Men de kan komme. De kan komme. Klumpe Dumpe faldt ned ad trapperne, fik dog prinsessen. Måske jeg også kan få en prinsesse. Og så tænkte grantræet på sådan et nydeligt lille birketræ, der voksede ude i skoven. Det var for grantræet en virkelig dejlig prinsesse. Hvem er Klumpe Dumpe? Spurgte de små mus. Og så fortalte grantræet hele eventyret. Det kunne huske hvert evige ord. Og de små mus var færdige ved at springe op i toppen på træet af bare fornøjelse. Næste nat kom der mange flere mus, og om søndagen end os to rotter. Men de sagde, at historien var ikke morsom. Og det bedrøvede de små mus, til nu syntes de også mindre om det. Er det kun den ene historie? Spurgte rotterne. Kun den ene, svarede træet. Den hørte jeg min lykkeligste aften, men dengang tænkte jeg ikke på, hvor lykkelig jeg var. Nå, det er en overmåde dårlig historie. Kan det ingen med flæsk og tællelys? Ingen spisekammerhistorier? Nej, sagde træet. Nå, så skal det have tak, sagde rotterne, og gik ind til deres. De små mus blev til sidst også borte. Og da sukkede træet. Det var dog ganske rart, at
da de sad omkring med de væver og småmus og hørte, hvad jeg fortalte. Nu er også det forbi. Men jeg skal huske at fornøje mig, når jeg nu tages frem igen. Men når skete det? Jo, det var en morgenstund. Der kom der folk og rumsterede på loftet. Kasserne blev flyttet. Træet blev trukket frem. De kastede det rigtig lidt hårdt mod gulvet. Men straks slæbte en kæl det hen imod trappen, hvor dagen skinnede. Nu begynder livet igen, tænkte træet. Det følte den friske luft, den første solstråle. Og nu var det ude i gården. Alt gik så hurtigt. Træet glemte rent at se på sig selv. Der var så meget at se rundt om. Gården støtte op til en have, og alt blomstrede derinde. Roserne hang så friske og duftende ud over det lille rækværk. Lindetræerne blomstrede, og svalerne fløj om og sagde, kvirvirvit, min mand er kommet. Men det var ikke grantræet, de mente. Nu skal jeg leve, jublede det og bredte sine grene vidt ud. Ach, de var alle visne og gule. Det var i krogen mellem ukrudt og neller, at det lå. Guldpapirstjernen sad endnu op i toppen og glimrede i det klareste solskin. I gården legede et par af de lystige børn, der ved juletid havde danset om træet og været så glade ved det. En af de mindste for hen og rev guldstjernen af. Se, hvad der sidder endnu på det ædle gamle juletræ, sagde han, og trampede på grenene, så det knagede under hans støvler. Og træet så på al den blomsterpragt og friskhed i haven. Og det så på sig selv. Og det ønskede, at det var blevet i sin krog på loftet. Det tænkte på sin friske ungdom ude i skov, på den lystige juleaften, og på de små mus, der så glade havde hørt på historien om Klumpedumpe. Forbi, sagde det stakkels træ. Havde jeg dog glædet mig, da jeg kunne forbi. Og tjenestekalen kom og huggede træet i små stykker. Et helt bundt lå der, dejligt blussede det under den store bryggerkæde. Og det sukkede så dybt. Hvert suk var som et lille skud. Derfor løb børnene, der legede ind og satte sig foran ilden, så ind i den og råbte, pif, paf. Men ved hvert knald, der var et dybt suk, tænkte træet på en sommerdag i skoven, en vinternat derude, når stjernerne skinnede. Det tænkte på juleaften, og Klumpedump, det eneste eventyr, det havde hørt og vidste at fortælle. Og så var træet brændt ud. Drengene legede i gården, og den mindste havde på brystet guldstjernen, som træet havde båret sin lykkeligste aften. Nu var den forbi. Og træet var forbi. Og historien med. Forbi. Og det bliver alle historier.